min ind med kameraet. Jeg må ikke være pige hjælper nu. Du kan bare trykke her. Hvorfor er det aldrig i? Kameraet. Det kan da op, det er på indersiden. Nej, du skal slet ikke tage dækket. Sådan, ja, og så stop stangen op, Alex. Så står du stangen op i dækket og propper det på igen. Så svinger du på indersiden. Op i hullet, fingrene op, Alex. Og så ser man den passer nogenlunde, så stopper du bare op her. Det skulle ikke være der. Op i hullet, Alex. Jeg skal ikke have så beskidt tankegang, tror jeg. Hvad er det der? Jeg ser faktisk lige den Så smutter den lige ind, Alex. Ja, det sagde hun også, men det gjorde det sgu ikke. Sagde han det, Alex? Så skal du bare smøre den lidt først. Nu du pumper lidt først, så er der luft i. Ja, men det... Nej. Hvad laver du? Du kan ikke. Jeg så ikke, Det gjorde vi andre. Nej, du har ikke gang, vi lavede noget, Alex. Så du så også har stangen 4 dobbelt ned under håndfaldet. Og lige mig selv også. Kan jeg ikke slå det? Nej. Vent nu til ventilen kommer, ikke? Har du ikke nogen gode sange på? Nej, for det er mobilfri musik. Så er det meget nemmere, hva'? Fordi så hopper den og ligger ud i dækket. Alex, du har ikke andet end tid. Jeg kan ikke have MP3 på det. Må jeg gøre din arbejdsmobil? Det er noget lort. Jeg vil gerne Nej. have MP3. Den er ferie. Det er en rigtig god telefon. Den er meget sød. Vi kan se, hvad han har gang i her. Ja, det ser ikke så dårligt ud. Stop så, det er pis, der. Jeg står og filmer, eller det er spatter. Du skal ikke kalde mig spatter, så buksevand. Der er spatteringsmand vand her. Jeg står op, jeg kalder ham Alice Lukkelejt. Så Alex, så er der 2 ventiler, så kan du pumpe det lidt op. I stedet for det der, du får den aldrig på den måde der. Ej, det går sgu da meget godt. Jeg skulle da gennem halvdelen. Ja, men prøv lige at se den bukkel, du har lavet der, vil du lægge det op, ikke? Så kommer der hjælp her. Ja, sådan der. Vi er lige ved at lave sådan en lille film, der skal ud på YouTube til i morgen. Sådan her. Så, yes. Så. Det er den her gamle ventil der. Godt, den der computer. Hvad er det der? Hvad fanden skal jeg bruge den her så?